Os fra Blomsterkvarteret af Dy Blambæk, bog 6. Den dag, vi sov i restauranten. Hej. Jeg hedder Agnes. Jeg bor på Valmuevej i Blomsterkvarteret i en lille by, der hedder Snostrup. Mikkel, Tobias og Lara bor også i Blomsterkvarteret. Her har alle vejene blomsternavne og husene, haverne og hækkene er næsten ens. Mikkel bor på Erantisvej, Tobias bor på Irisvej, og Lara bor på Anemonevej. Vi er bedste venner. Vi har opfundet mange lege sammen. Lortelejen, hvor bor præsten, og moster på Fyn. Min mor og far ejer restauranten i Snostrup. De elsker at arbejde. Så er det godt at have en restaurant, for der skal man arbejde hele tiden. Også i ferierne, og i weekenderne. Min mor og far skal bestille varer hjem. De skal lave mad. De skal smile til gæsterne. De skal skænke store fadøl. De skal vaske op. De skal gøre rent. Restauranten ligger lige over for kirken på Hovedgaden i Snostrup. En dag i efterårsferien sad Mikkel, Tobias, Lara og jeg på trappestenen foran restauranten og drak varm kakao. Min mor gik rundt ind i restauranten. Hun har langt glat mørkt hår. Hun stryger det med et strygejern, fordi hun ikke vil have krøller som mig. Hun ved så meget og er meget smuk. Det siger folk hele tiden til hende. Jeg siger det også. Hvor er du smuk, mor? siger jeg. Ja, jeg men når jeg bliver 50 år, bliver jeg grim, siger hun hver gang. Min mor gik rundt og sang et par linjer af en sang. Det kan jeg så godt lide ved hende at hun tit bare går rundt og synger. Min far sad inde på kontoret. Han læste sikkert ekstrabladet. Det må han ikke hjemme hos os. Min mor har forbudt ham at tage avisen med hjem. I den står der historier om mor. Der står, at en morder er gået ind i et hus og har dræbt en hel familie, mens de så fjernsyn. En anden morder har skåret en mand i stykker med en sav i en kælder. Han har gemt ham i en fryser bagefter. Når jeg læser de historier, er det som om alt fryser i mig. Mit blod fryser. Mit hjerte fryser. Mine lunger fryser. Jeg bliver helt kold indeni. Det er mærkeligt, for samtidig begynder jeg at svede. Min mor siger, at det er min fars skyld, at jeg ikke kan falde i søvn om aftenen. Hun siger det, er, fordi han køber ekstrabladet, og jeg læser om mor. Min far siger, at det er min mors skyld, jeg ikke kan sove. Han siger, det er, fordi hun synger for mange sørgelige sange. Så skændes de om det. Når min mor og far skændes, smækker min far med døren og går over i restauranten for at sove. Så kan jeg slet ikke falde i søvn. Selvom restauranten ligger tæt på vores hus, virker det som om den ligger langt væk i en helt anden by, når min far er gået derover i vrede. Jeg er bange for, at han bliver i restauranten og aldrig kommer hjem igen. Men det er min mor ikke. Hun siger, at min far altid vil komme tilbage. Han tør ikke være alene. Det er derfor, han har en restaurant. Der er han altid sammen med nogen. Jeg kunne mærke efteråret, mens Mikkel, Tobias, Lara og jeg sad på trappestenen foran restauranten og drak varm kakao. Vi så på folk, der kørte forbi. Der kommer ikke så mange folk til Snostrup. Politiet kommer aldrig. Indimellem kommer folk til at dreje forkert af ude på landevejen. Så ender de her. Men det sker ikke så tit. Min mor siger, det er fordi folk ikke synes, der er noget at se på i Snostrup. Det kan jeg ikke forstå. Man kan se på lossepladsen. Man kan se på kirken. Man kan se på fabrikken. Man kan se på cykel Ursulas Gris, Brian Hansen, der vender jorden med sin tryne. Man kan se på frisør Freddy, der klipper sin hæk. Det er let at se på folk, om de er fra Snostrup eller ej. Dem, der ikke er, triller langsomt igennem byen i deres bil. Det er sjovt at forestille sig, hvor de skal hen. Ham der skal til banko, sagde Lara og pegede på en grøn bil, for han ryger cigar, mens han kører. Hvor er du dum at høre på, sagde Mikkel og daskede til Lara. Han havde været sur hele dagen. Det var fordi, Anne ikke ville være kærester med ham længere. De havde været kærester i to uger. I den første uge havde Mikkel ikke ville lege med os. Det havde været så kedeligt. Lara, Tobias og jeg var glade for, at de ikke længere var kærester. Det sagde jeg selvfølgelig ikke til Mikkel. Jeg lod bare, som om jeg ikke hørte, hvad han sagde. Og de der skal på museum, sagde jeg, og pegede på en grå bil, for konen har et tørklæde om håret. Ham der skal ud og røve en bank, viskede Tobias og pegede på en sort bil, for han har solbriller på. Derfor behøver han altså ikke at skulle røve en bank, sagde Lara. Min mor går også med solbriller, og hun har aldrig røvet en bank. Det har min mor heller ikke. Hun har også solbriller på, sagde jeg. Ja, om sommeren, sagde Tobias, men ikke om efteråret. Det gav et sæt i mig, da jeg så op mod himlen. Tobias havde ret. Himlen var helt grå. Skyerne var mørke. Der var ingen grund til at have solbriller på i dag. Jeg så hen på manden. Han havde en sort jakke på. Hans sorte bil var bulet og havde lange risser. Manden stoppede bilen foran restauranten, men han slukkede ikke motoren. Han lænede sig hen over sædet og rullede vinduet langsomt ned. Jeg kunne pludselig mærke vinden krybe ind under mine bukser nede ved sokkerne. Jeg frøs. Manden hævde lidt ned i sine solbriller og så mig i øjnene. Hans øjne var smalle og mørke. Næsten sorte, ligesom hans bil. Hans blik gik gennem mig. Han rullede vinduet op igen, gassede op og kørte videre. Pludselig begyndte det at regne. Det væltede ned Dråberne var lige så store som to kroner. Regnen slog mod taget på restauranten. Det lød som om nogen slog løs på et trommesæt. Blæsten trak i træerne på kirkegården og kastede dem fra side til side. Bladene fløj af. Vejen blev hurtigt fyldt med vand. Det løb som en lille flod ned ad gaden. Folk løb ind i deres huse. Nogle andre kom løbende på vejen. Deres tøj gennemblødt. Deres våde hår klæbede til kenderne. De løb ind i restauranten. Vi sprang op fra trappestenen og løb også indenfor. Alle borgerne var optaget i restauranten. Alle de folk, der var løbet ind i tørvejr, ville have noget at spise. De stod i kø for at få et bord. Hold op, hvor var der travlt. Agnes, Lara, Tobias og Mikkel, kan I ikke løbe ud i køkkenet og hjælpe med opvasken? spurgte min mor. Det gjorde vi. Opvaskeren på restauranten er også postbud i Snostrup. Om dagen er han postbud, om aftenen er han opvasker. Han hedder Arne og har kun én arm og en sort labrador. Han har overskæg og et langt gråt hår, som han har samlet i en hestehale i nakken. Han siger ikke så meget, men han ryger rigtig mange cigaretter. Når han vasker op, har han en cigaret hængende i mundvigen. Han tænder den ene cigaret med den anden. Det er smart, for så behøver han ikke en lejder. Arne har engang sejlet med et skib rundt om Grønland. Men så mistede han sin arm, og så kunne han ikke sejle længere. For man kan ikke styre et skib med kun én arm. Det siger min mor. Arne stod i køkkenet og spulede de beskidte tallerkener. Hej Arne, skal vi hjælpe dig? spurgte Tobias. Ja tak, sagde Arne. Hvis I gider tage opvasken, så kan jeg hjælpe til ind i barn. Lars spulede tallerkenerne. Jeg satte dem op i stativer. Tobias satte dem ind i maskinen. Mikkel lukkede maskinen ned over tallerkenerne. Rum! Maskinen gav en høj lyd. Mikkel åbnede den igen. En sky af damp stod op fra den. Mens vi stod i køkkenet og vaskede op, smed Mikkel pludselig en karklud på Lara. Du er lorten, råbte han. Jeg slap det stativ, jeg havde i hænderne. Lara slap tallerkenerne. Mikkel løb gennem køkkenet og ud på lageret. Vi fulgte efter ham. Der stod kasser med mel og sukker overalt. Der var kasser med rødvin og øl. De stod oven på hinanden. Vi løb fra kasse til kasse hoppede frem og tilbage og hen over kassen med pasta, der duftede af kari og øl. Lortelejen er sådan en sjov leg. Vi har selv fundet på den. Det gælder om ikke at blive ramt af karkloden, for så er man lorten, indtil man har ramt en af de andre. Vi aftaler ikke, hvornår lejen starter. Den starter bare lige pludselig. Det er så skægt. Vi legede lortelejen så længe, at vi glemte tiden og opvasken. Du er lorten? Nej, du er lorten. Nej, du er lorten. Vi kastede rundt med karkloden. På et tidspunkt lagde Tobias sig ned på kassen med sodavand. Lad bare mig være lorten resten af dagen, sagde han. Bare jeg ikke skal løbe mere. Jeg kan heller ikke løbe mere, sagde Lara og smed sig oven på en kasse med mel. Det kan jeg heller ikke, sagde Mikkel. Men jeg kan sagtens drikke en sodavand. Han tog en sprite op af kassen. Lara, Tobias og jeg var over hos ham i en fart. Vi tog en sodavand hver. Da vi havde drukket den, tog vi en til. Og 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 en til. Til sidst havde vi drukket hele kassen. Sprite, Coca-Cola, appelsinvand og hindbærbrus. Så blev vi rigtig trætte. Vi lagde os ned på kasserne. Det skvulpede i min mave, som om der var et hav inde i den. Min far åbnede døren ind til lageret. Arne stod bag ham. Nå, det er her, I er, sagde han overrasket. Vi har let efter jer. Restauranten er lukket. Folk er gået hjem. I skal også hjem i seng. Jeg har et hav i min mave, sagde jeg. Jeg kan ikke rejse mig. Så må du blive her og sove, sagde min far og grinede. Mikkel sprang op. Ja, vi bliver i restauranten og sover, råbte han og slog ud med armene. Ja, sagde Lara og satte sig op. Så kan vi drikke sodavand hele natten og vågne op og lege lortelejen, sagde Tobias begejstret. Nej, jeg mente det ikke, sagde min far. Men du sagde det, sagde jeg. Du sagde det, sagde Mikkel, Tobias og Lara i kor og så på ham med bedende øjne. Min far vendte sig om og så på Arne. Arne grinede og tændte en ny cigaret med den, han havde i munden. Vi fik travlt med at redde vores seng. Vi hentede tæpper i restauranten, nogle af dem lagde vi ud over kasserne. Resten brugte vi som dyner. Vi tog nogle hønder fra stolene i restauranten. Dem brugte vi som hovedpude. Så var vi klar. Heller for at ligge midten, råbte jeg, og lagde mig midt i rækken. Jeg turde ikke ligge ude siden. Jeg ville mærke varmen fra de andres kroppe, så jeg vidste, at de var der. Lara lagde sig ved siden af mig, Tobias og Mikkel, lagde sig yderst i hver sin side. Godnat, sagde min far og slukkede lyset. Jeg kommer og vækker jer i morgen klokken syv. Der var mørkt på lageret. Helt mørkt. Mørkere end udenfor. Og der var meget mørkt. Jeg kunne høre bladene rasle i træerne. Lara, Mikkel og Tobias sov. Jeg kunne ikke falde i søvn. Jeg havde læst om min pige i ekstrabladet, der faldt i søvn og aldrig vågnede igen. Hun sov ind. Men det var noget pjat, sagde min mor. Det skete kun for gamle mennesker. Min mor sagde, at jeg mindst skulle være 70 år for at kunne sove ind. Der var 60 år til, at jeg blev 70. Jeg kiggede rundt på lageret. Kasserne med vin lignede i mørket små tomme huse. Jeg tænkte på spøgelsesbyer. Rundt omkring i verden var der byer, hvor alle husene var forladte. Der boede kun spøgelser. Folk var flyttet væk. De havde ikke taget deres møbler med, heller ikke deres legetøj eller fjernsyn. Jeg håbede aldrig at komme til sådan en by. Jeg lå der og følte mig lige så forladt som et hus i en spøgelsesby. Måske var jeg faldet lidt i søvn. Jeg vågnede i hvert fald ved, at Mikkel ruskede mig i armen. Agnes, lyt lige, sagde han. Jeg satte mig op. Lara og Tobias var også vågnet. Lara holdt sit tæppe op til brystet. Hvad sker der? sagde jeg. Shh, sagde Tobias. Der er nogen i restauranten. Jeg kunne pludselig høre fodtrin. De kom inden for restauranten. En stol blev væltet. Et par glas faldt på gulvet og gik i stykker. Det lød, som om nogen ledte efter noget. Jeg kunne se en lysstribe fra en lommelygte under døren ind til lageret. Jeg kunne næsten ikke trække vejret. Det var, som om jeg havde fået en mavepuster. Alt Luften var gået ud af mig. Mikkel rejste sig op og gik hen mod døren. Hvor skal du hen? viskede Tobias. Mikkel gjorde tegn til, at vi skulle følge efter ham. Mine øjne havde vendet sig til mørket. På gulvet stod en kasse med tomme flasker. Mikkel tog en og rakte Lara, Tobias og mig en hver. Hvis han kommer, så slår vi ham, viskede Mikkel. Jeg rystede så meget, at jeg næsten ikke kunne holde om min flaske. Jeg kender ikke nogen, der er så modig som Mikkel. Han er alene hjemme om natten, mens hans forældre er til fest. Han kaster snebolde tilbage på dem fra 9. klasse, når de giver os vasker om vinteren. Han kører uden hænder på cykel. Men han tør ikke springe over bukken, når vi har redskabsgymnastik i skolen. Jamen, hvad hvis der er flere? Hvad hvis de har pistoler? viskede jeg. Jeg knugede hånden om flasken. Mikkel svarede ikke. Han gik frem mod døren. Mikkel åbnede døren til restauranten på Klem. Lara stod bag ham. Bag hende stod Tobias og jeg. Jeg holdt Tobias i hånden. Lampen ved disken var tændt. Det gav et svagt lys i rummet. En mand i sort jakke gik rundt med ryggen til os. Han vendte sig om. Jeg genkendte hans smalle øjne. Det var manden i den sorte bil. Hvad skal vi gøre? viskede Tobias. Manden gik ind på kontoret. Han kom ud igen og så sig omkring. Det var nok pengekassen, han ledte efter. Jeg vidste, at den var støbt ned i gulvet på kontoret. Der lå et guldtæppe hen over den. Nøglen gemte min mor i en sok hjemme i huset i Blomsterkvarteret. Mit hjerte slog hurtigt. Jeg var helt varm. Det var Tobias også. Hans hånd var svedig. Mikkel lukkede forsigtigt døren igen. Vi så alle sammen på hinanden i mørket. Vi holdt hver vores vinflaske i hånden. Hvad skal vi gøre? viskede Tobias igen. I det samme lød der et brav på den anden side af døren. Det lød som om en dør blev slået ind. Flere stole væltede, tallerkener røg på gulvet, en hund gøede, en råbte. Læg dig ned! Ned! Nu! Mikkel åbnede døren ind til restauranten på klem. Alt lyset var tændt i rummet. På gulvet lå manden med den sorte jakke. Arnes hund gøede af ham. En politibetjent sad ovenpå ham og gav ham håndjern på. Arne holdt hans ben med sin ene arm. Han havde stadig en cigaret i mundvigen. Arne så op og fik øje på os. Han slap mandens ben og kom hen til os. Er I okay? sagde han. Vi nikkede. Ingen af os kunne sige noget. Så forskrækket var vi. Arne lagde sin ene arm om mig og gav mig et knus. Det føltes underligt, fordi han ikke kunne lukke sine arme om mig. Men det var også rart. Jeg sov ude i køkkenet, sagde han. Det aftalte jeg med Agnes far. Vi syntes ikke, I skulle sove her alene. Da tyven kom, kravlede jeg ud af vinduet og ringede til politiet. Vi nikkede igen, næsten samtidig. Arne så på mig. Agnes, jeg prøvede at ringe til dine forældre, men de tog ikke telefonen, sagde han. De sover så tungt, sagde jeg. Det gør de altid. Når jeg har mareridt, står jeg op, løber ned ad gangen og slår døren op til deres soveværelse. Det vågner de ikke af. Først når jeg maser mig ned mellem dem og hiver min mors dyne hen over mig, rykker hun lidt på sig, lægger armen om mig og trykker mig ind til sig. Så kan jeg sove igen. Arne fulgte os alle fire hjem. Vi gik gennem snostrup på en lang række og holdt hinanden i hånden. Arne gik foran med sin hund. Der var ingen af os, der sagde noget. Vi stoppede ved Mikkels indkørsel på Irantis vej. Skal jeg gå med ind til jeres forældre og fortælle, hvad der er sket? spurgte Arne. Nej, det er fint, sagde Mikkel. Vi ses. Han var allerede på vej om i baghaven. Tobias, Lara og jeg fulgte med. Vi vidste, hvor han ville hen. Op i hulen. Han har den bedste hule i blomsterkvarteret. Der er udsigt over hele Snostrup. Vi kravlede derop og skyndte os hen for foran vinduet. Vi kunne se lyset i restauranten. Vi kunne se lygterne på politibilen. Det blå blink var tændt. Vi kunne se politibetjenten, der skubbede tyven ind på bagsædet af politibilen. Vi kunne se Arne med sin hund. De gik tilbage mod restauranten. Ellers var der mørkt og stille i Snostrup. Alle andre lå og sov, og vidste ikke, hvad der var sket. Vores lærer Karsten sov. Frisør Freddy sov. Præsten sov. Cykel -ursula og Sigurd Skrodt sov. Inspektøren sov. Mine forældre sov. Om lidt ville jeg gå hjem og vække dem og fortælle dem, hvad der var sket. Min far ville nok springe ud af sengen og løbe hen til restauranten. Så ville jeg lægge mig op i sengen til min mor. Det er som at tage solbad og ligge tæt op ad hende og sove. Jeg føles af den samme ro, som når jeg ligger i græsset om sommeren med lukkede øjne og mærker at solen stråler.